Hej, mit navn er Daniel. Jeg er værkfører her i vores smedeafdeling, hvor vi producerer alle vores fuldsvejste højbed. Vi har 3 forskellige modeller i de fuldsvejste højbed. Vi har nogle med ligekant, og så har vi en med en bukkekant, og så har vi en model med vores sneglekant. Alle bedene er lavet i 3 mm cortenstål, som har virkelig god holdbarhed og super lækre. Alle vores højbede er slippet, så de får en super lækker finish. Inde i højbedene har vi svejst afstivninger på for at holde faconen og for at holde formen, når der kommer masser af jord i. Så gik vi lige udenfor, og her kan I se den model med den lige kant. Og her kan vi så se selve overfladen, som de kommer til at få, når de står fuldt rustet. Super lækker overflade og virkelig holdbar. 10 års garanti har vi med på alle vores svejste højbede.